Det hele handler om et stik. Gerne rigtig mange mennesker og en masse blod, når den mobile blodbank Giv Blod rykker ud. Det gør den rundt om i Storkøbenhavn, og i sidste uge besøgte de Ishøj Kulturcafé med hele deres udstyr. Tre biler, to anhænger, alle fyldt med udstyr til aftapning af blod, og ikke mindre end 14 mennesker stod bag, da Giv Blod rykkede ind i Kulturcaféens lokaler. Et lille prik med stor effekt skriver Giv Blod til deres donorer. Ja, den er jo så stor, at det er menneskeliv, man redder med det lille prik. Fordi hver gang man har doneret en portion blod, så er det tre mennesker, man redder livet på. Hvor meget blod giver en enkelt person? Ja, en halv liter kommer man af med. Men den halve liter, den bliver sådan set splittet op i tre portioner, fordi man deler plasmaet og blodbladerne og de røde blodlemmer i tre poser. Når nu folk kommer her, er det så noget, de gør jævnligt? Ja. De fleste af de donorer, der kommer her i Ishøj, de har givet blod rigtig mange gange. Så det vil sige, når I kommer herud med jeres mobile bloddonorkorps, så ved de, at I kommer, eller har I sendt noget til dem? Ja, de ved, at vi kommer. Mange har været inde og booke en tid her til i dag online, og ellers sender vi både en mail og sms og minder dem om, at vi er her. Så de skal nok dukke op. Hvad er betingelsen for at blive donor? Ja, man skal være fyldt 17 år, og man skal ikke have rundet de 60, når man starter. Og så skal man veje 50 kilo. Ikke have nogen kroniske sygdomme eller tage noget medicin. Og så ellers være sund og rask. Hvis der nu kommer en helt ny donor her, der dukker op og siger, jeg vil godt give noget blod. Kan han eller hun så få lov til det? Ja, vedkommende skal selvfølgelig udfylde det gængse spørgeskema omkring alle mulige sygdomme og medicin. Og kommer man igennem det nåleøje, så er man rigtig velkommen til at give en portion blod. Det vil sige, det er kun det, personen skriver. Man tjekker ikke blodet? Jo, det gør vi også. Hver eneste gang bliver blodet tjekket for smitsom leverbetændelse og for HIV-antistof. De to smitsomme sygdomme bliver der tjekket for. Hvad er den gennemsnitlige alder, der kommer her i Ishøj? Jeg vil tro, den er med sted mellem 40 og 50. Det er nok det gennemsnitlige alder, vi har her. I gamle dage, der fik man en øl eller et glas rødvin. Det gør man ikke mere. Hvorfor gør man ikke det? Nej, det er nok den der politik, der efterhånden er ved at komme flere steder. Og vi er sådan en sundhedsorganisation og rider med på den bølge, at det skal vi nok ikke udskænke mere. I dag findes der i Danmark ca. 230.000 frivillige ubetalte bloddonorer. De leverer hvert år ca. 320.000 portioner blod til hospitalernes blodbanker. I Sorø kommer Giv Blod ikke, så Camilla er i stedet taget den lange vej til Ishøj. Det er en lille smule vej, men jeg kommer fra Ishøj og er vokset op i Ishøj, men lige i øjeblikket bor jeg i Sorø, så det er lidt hyggeligt for mig at komme her og give blod. Føler du så, at du har bidraget med en hel masse? Jeg ved ikke om en hel masse, men en lille smule. Altså, det er et par gange om året, man giver blod, så det er jo meget nemt, og det er en halv time, man sætter af, og så er det overstået, så er det min måde at hjælpe på. Så det synes jeg er helt fint. Ved du, hvad man bruger blodet til? Det bliver jo delt op i forskellige. Altså, det bliver jo splittet af fuldstændig, så det kommer ud til en masse forskellige, og så bliver det formentlig også brugt til noget forskning og nogle undersøgelser, og så bliver det formentlig også brugt til at hjælpe nogle mennesker, der har brug for det. Så når du har givet blod her, så går du herfra med en god samvittighed? Ja, det synes jeg. Altså, nu er det jo kun et par gange om året, men jeg synes, det er helt fint at gøre. Det, altså, som sagt, det er min måde at hjælpe på, så det synes jeg, at det giver mig en lille smule tilfredshed. At give blod er en frivillig og ubetalt gerning. Men give blod værdsætter dog donorne med en lille gave ved afgivelse af 10 gange blod, ved 25 gange, 50 gange, 75 gange, 100 gange, ved 125 gange, og når der er afgivet blod 150 gange, modtages blandt andet et diplom samt brev fra Hans Kongelige Højhed Kronprins Frederik, der er protektor for Danmarks bloddonorer. Hvor mange liter blod forventer I på her i Ishøj i dag? Jeg forventer cirka, at vi taber 100 donorer, og det er jo så 50 liter, vi får herfra, og det er rigtig flot. Stor opbakning i Ishøj. Det er vi rigtig taknemmelige for.